finale. Det er finale nu. Det er tilskuer kommer, jeg kigger på de to finalister. Tag stolen og stil den her. Og vi har jo fundet tredjepladsen der. Rima? Er det EM eller VM? Det er DM, okay. Nej, det er BM, det er bussemesterskab. Det er BPM. Skal de lige varme op? Som om det ikke var varmt nok. Hvor er du varm? Tænk på chokoladen. Chokolade, det er for chokolade. I må ikke tage fat i hinanden. Får man chokolade, hvis man vil? Og jeg tror, på sidste plads, jeg fik et væltet nogen. Jeg skal kun lægge sådan nogle Okay. Jeg har slet ikke fået. Jeg skal dele med taberen. Du må gerne dele med mig. Nej, jeg skal dele med andenpladsen. Og så skal andenpladsen have en lille smule mere. Hvor det er tragisk. Der er taktisk spil, hva'? Jeg har slet ikke fået nogen lejlighed. Det er meget surt. Men det er en flot dans. Det ligner altså nogle traner i paringsdans. Oh my. Hun hoppede ud af. Marie, du kan ikke flyve med det der på. Du kan ikke flyve med det der på. Jeg går med Dina og der er sådan... Ja, Marie, hun kastede sig bare sådan rigtig som om hun De så helt klart de sjoveste til at gæppe. De så sådan stille og det er tiden og går rundt i ringen uden anden. Det er sådan nogle påske. Flabet måske. Jeg tænkte godt, at drengen havde råbt, hvis de havde været til stede. Prøv lige at tænke på, hvor hjælpeløs man er, hvis man virkelig er så tyk. Hvis man ikke kan rejse sig op. Ja, ikke? Og en gang en mand, de blev nødt til at flytte de blev nødt til at vælte en mur for at få ham sengen, fordi han kunne ikke rejse sig fra sin seng. Han var kommet til at lægge sig på den. Det var ikke meningen. Jeg så også en film med sådan en, hvor der var brand i bygningen, og så moren hun kom ud sådan, min søn, og så var han bare så tyk, og det var nærmest som om man ikke kunne se sengen, så tyk var han, ikke? Og de der brandmænd, de skulle ind og have fat i ham, ikke? Fordi at det brændte jo i bygningen, og han var bare sådan en, red mig. Og han var så tyk, og han havde svært ved at stille sig op. Og så gik han, og så sagde de fordi han gik, ikke? Og det havde han ikke gjort før i sådan 5 år eller sådan noget. Han var blevet mega tyk. Og så kom han ud. Jeg gik, mor! Hun var sådan dobbelt så lille. Men nej, han var dobbelt så stor som hun. Linus! Kom herover. Fordi de holder fast i hinanden, så de vælter sammen. Det er ikke sikkert, at jeg har strøm nok. Giv mig den. Giv mig den. Kom så i to. Ja, det tænker jeg også.
Kæmper man igen efter det her, eller er der så kage, så er der ikke mere kæmpning, eller hvad? Jeg spurgte om efter det her, skal I så spise kage, og så ikke lave noget andet, fordi... Men så kan altså mig og min far måske i hvert fald hænge på det der. Måske senere til det. Jeg kunne godt tænke mig at kæmpe igen. Jeg kunne kæmpe til mange, jeg fik ikke lagt nogen. Ikke engang. Jeg er nok taberne til det var min fast. Hun er dehydreret. Det var Marie, der fik vi også kage, og så fik jeg noget galt i halsen, det samtidig med at grine. Så vælter Marie igen. Er de ikke vel 3 gange? Og det er finalen. Ja.